mødtes 5 mennesker, 4 heste, og er ude og skridte en lille tur. Så hvis alt går vel, og vi går lige ud her, så vil jeg prøve, om jeg kan dreje kameraet og vise de andre medvirkende i filmen. Alle vi søde små nisser stiller til parade. Frem foran grøden vi trister, nok så kisteglade. Når der er fyldte fade, stiller vi alle mand. Filmer du igen? Det eneste, du næsten har sagt, jeg falder af. Det gjorde jeg også. Jeg sidder helt skævt på ryggen her bag. Nå, okay. På kamera. Tak, spiser pisk. Ej, jeg kan. Hvad siger I? Ja, det skal han da. Du har været dygtig, Claus, ikke? Ja. Bare hiv i hende over. Så hiver du bare den. Nej, den ene tøjle eller et eller andet. Det er godt. Så holder vi stille for. Og så sidder vi her fotogene, eller hvad? Nej, men jeg filmer. I kommer bare. Jeg vil bare have Marisa reddet alene. Ja. Ikke op i kameraet igen. Det er han god til. Nej. Skik den om. Vent her. Bare stop. Jeg ved aldrig mere til, hvad I siger. Nej, Claus, ikke. Okay, men jeg kan næsten ikke. Det er dagens gymnastik, kan jeg godt fortælle jer. Det var sjovt ud. Du ser bare, nu skal jeg filme dig. Ja, det kunne næsten filme den der stilling, du sidder i det her fandme underholdende. Og ansigt. Ansigt er ikke så tæt på. Ikke så ret. Det er da fint. Det er sådan 2 smukke ansigter der. Det er også Claus og Lars. Smukke ansigter. Ja. Hvad siger Bertha? Jeg gider ikke sige, hvad hun siger, hvad jeg hedder. Hun går bare derudad. Nej. I aften er det juleaften, der er længe til. Hvad skal jeg dog finde på? Jeg kan tegne et grantræ, jeg kan lave en nisse, jeg kan klippe et hjerte. I aften er det juleaften, der er længe til. I aften er det juleaften, der er længe til.
på. Jeg kan se på fjernsyn. Jeg kan kigge i bøger. Jeg kan lægge i puslespil.